Action. Goddag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen, der er stadig. Og god fredag, god lønningsdag, god weekend. Jeg er inde ad døren her. Jeg har jo handlet for over 4, jeg har ikke særlig mange penge tilbage. Jeg har lavet budget for december. Og jeg har vist ikke mere end 13-14-1500 kroner tilbage. Så det er ikke lidt genialt. Jeg har brugt 800-900 kroner i dag. Det er ikke særlig genialt. Yes, jeg har både været i Netto, og jeg har været i Hjemme, og jeg har været bager. Jeg har været boghandler efter noget lim, og det er nøjagtigt med til det lim, jeg havde til 39 kroner. Koster faktisk det samme, som at ligge der 2 år. Yes, og han ved sikkert godt, det er lidt lim, fordi han siger, at man skal ikke putte for meget, så det ikke tørrer, men det skal meget, meget, meget tyndt og sådan nogle ting. Yes, så er jeg sikkert blevet snydt der. Det er nøjagtigt det samme lim, jeg købte for 3 år siden, som overhovedet ikke. Det var så tyndt som suppe, og det kan overhovedet ikke lime noget som helst. Men det finder jeg ud af, det kan så også være, at jeg skal bare gøre, som han siger. Ja, jeg prøver at stille kameraet her. Jeg har alt muligt mærkeligt. Jeg skal selvfølgelig ikke have vand nede i grisvand. Det kan være, at jeg skal prøve, hvad manden siger. Boghandlerne er bare meget, meget, meget let. Yes. Jeg ved ikke, hvor meget det her er blevet. Men det bliver så meget 347 netto. Og 475. Men jeg har været bager også. Men det kan jeg jo regne sammen, hvor meget det bliver. Yes, jeg har købt et halvt landbrød og en snegl, der var godt nok dyr, 18 kroner, 34, 35. Ja, det regner jeg sammen. Men det er der i hvert fald næsten 450 kroner. Yes, 450, men det regner jeg lige sammen meget. Jeg bruger jo beløbet i tiden her. Ja, yeah, det er så en Netto Hjemme bagerhorn og boghandler, 450 kroner. Det er ikke specielt mange penge, men det er, når man er under 1500 tilbage til måneden, så er det jo mange penge. Jeg har så også lige købt den der drone og et kamerastativ til 220 og kamerastativ til 40 og sådan en batteritjekker til de der 1-celler til 30, så det blev 200 og 360. Så jeg har faktisk brugt 800 kroner, og jeg er faktisk på vej ind og købe en frokostpizza til 67 med en cola. Men der stod der 5-6 håndværkere, der har bestilt alle sammen og sådan noget, så begyndte jeg at... Ja, så opgav jeg, så gik jeg, eller så har jeg så brugt næsten 100 mere. Det var godt, jeg ikke gjorde det. Men nu er det fredag, og jeg vil simpelthen bare blive hjemme hele weekenden. På mandag morgen bliver min husleje. Yes, den er 2 minutter i 12. Den er 2 i 12. 2 minutter i 12 eller 12. Og nu vil jeg så bare pakke det her ud, og så vil jeg... Yes, jeg skal ikke noget som helst. Jeg skal bare frem til mandag morgen. Mandag morgen bliver min husleje, alle de dom bliver trukket. Yes, lad os få pakket ud og se, hvor meget spændende jeg har købt. Men jeg har altså også flottet mig lidt. Jeg har ikke sådan købt billigt. Jeg har bare sådan købt, hvad jeg sådan havde lyst til. Ja, under sådan begrænset bøl. Jeg har altså købt pose chips og lakridser og også sodavand og sådan noget. Men jeg har ikke gået amok og købt dyre bøffer og sådan noget. Men jeg mangler lidt køkkenrulle, så det har jeg købt. Så slæb det hjem. Det var meget, jeg skulle slæbe hjem, så der var også næsten for meget. Men nu er der, har jeg køkkenrulle til næste 14 dage. Yes, det vil jeg lige sætte på plads, fordi der er mange ting. Nu kan jeg selvfølgelig ikke åbne, fordi jeg står. Og toiletpapiret ud. Yes, nu har jeg da køkkenrulle. Men jeg skal nok have ingen mere. Det skal jeg da i hvert fald. For de penge, jeg har. Jeg vil lige stille den her ud på toilettet. Den der er åben her. En WC-rulle. Ja, jeg har jo WC-papir nok til resten af året, fordi jeg købte de der 20 pakker. Ved du hvad, jeg vil smide det her ud i skabet herude. Så
så er det væk. Yes, så kom køkkenrullet ud af skabet. Og jeg vil bare pakke ud stille og roligt. Men hjemme de havde sådan noget lakrids her, som man får, når man rejser. Det kunne stadig købe, koster 25 kroner. Nu køber jeg bare købt sådan en der. Og jeg har simpelthen købt sådan en lækker halv landbrød. Og så har jeg købt faktisk mange penge, men det gør jeg så ikke for tit. Køb sådan en snegl, som jeg spiste en halv af den, og vi købte ud. Jeg købte boller i karri, og den er altså også, koster altså 30 kroner sådan en. Så resten af den, lad os lige smide den her boller i karri ind her. Jeg har jo en hatten med medister, og så har jeg simpelthen købt en frisk leverpostej. Jeg tror Kærgårdssmør var på tilbud næste, så det må jeg købe to af. Jeg har smør til rigtig lang tid, det har jeg. Og jeg købte ikke chips, men nu købte jeg altså en pose chips hjemme. Men ved du hvad, jeg har ikke spist. Jeg tror, jeg tager en portion havregryn, og jeg skal ikke begynde at spise chips nu. Jeg har ikke fået morgenmad, så... Yes, lad os gemme den her chips væk med det samme her. Og jeg har købt ekstra mælk. Og jeg har købt 3 medister til, de ryger i fryseren. Ja, 3 medister til 60 kroner, så har jeg så til 6 gange aftensmad allerede. Og jeg har også 2 bøffer, så det vil jeg smide i fryseren. Men jeg køber, jeg skal have en medister med, men det er ikke før jeg skal spise det. Jeg har 2 bøffer her. Lad os lægge dem her. Yes. Men nu er der lidt. Jeg har 2 gode bøffer stadig, og 3, der er så til 8 gange aftensmad. Jeg har en lille smule pomfritter, men det kan jeg ikke leve af. Ja, 3 rugbrød i fryseren. Lad os bare pakke ud. Og jeg købte en frisk rugbrød, det er simpelthen den gamle ud her. Det fejler sikkert ikke noget. Jeg har også et landbrød her. Ja, men nu er det frisk. Men nu smider jeg det. Rugbrødet fejler ikke noget her, men nu smider jeg det altså ud. Det gør jeg. Og landbrødet ryger også her. Nu har jeg altså frisk brød. Men jeg har et halvt landbrød også. Og det her, det er bondebrød. Jeg ved ikke, den her holder så til på mandag, den her. Ved du hvad? Lad os også bare smide den ud. Yes. Den holder sig til den 20. december. Det koster altså 10 kroner. Det er altså mandag, det er ikke så lang tid. Det er i overmorgen. Ja, den smider vi os også ud. Så det er ikke sådan meget, jeg sådan sparer altid. Det gør jeg ikke. Jeg gider altså ikke at gamle vand. Nu er altså 2 smør. Og jeg har bare godt en hel smør her. Så bundebrød. Yes, det er de gode kriser her, men jeg skal ikke begynde, når jeg skal have en portion havregryn, når jeg er færdig her. Så jeg skal ikke begynde at spise chips, så jeg må mærke, det her gør jeg i aften. Jeg har også en slip 2 liters cola. Yes, en lille chokoladedims til 8 kroner. Og salami, den holder sig helt til 4. januar. Og en ekstra par klopper og ost til 25. Jeg har fået lidt pålæg og rullepuls. Og jeg har simpelthen købt ananas og aprikos og mere mælk. Så det var altså tungt, og jeg har simpelthen også købt en yoghurt. Og en lille billig chokolade. Og en ananas. Jeg kan godt lide den her ananas sodavand, jeg kan godt lide. Og sådan en grape light smager også fint godt. Og begynder jeg at slippe den kæmpe 2 liters kode. Dem skal jeg altså have nogle flere af.
Og jeg har simpelthen købt nye underbukser til 40 kroner. Så jeg vil lige prøve at købe bare et ekstra par hver måned. Så jeg simpelthen, jeg har et par, de går jeg også i stykker, fordi jeg er så tyk. Og det bliver ikke stikker, det går i stykker. Yes, jeg var ved at rive hele hylden ned. Jeg skulle kun have to glas brun sovs, men hele hylden var ved at falde ned, fordi det står oven helt ned i bunden. Så jeg tog altså fire. Så det er også noget, jeg bruger, så simpelthen fire glas brun sovs. Og det er jo rent til 10, og dem har jeg faktisk mange af, tror jeg. Yes, det var det hele. Men det er jo lige meget. Jeg skal jo nok få brugt de her brune sovs. Det vil jeg sætte ind nu her. Og jeg har et halvt glas her til min distepølse. Jeg skal bare lige koge noget ris i aften. Og husk, det skal ikke stå for tæt på. Det var faktisk frosset fast sidst. Ja, det brune guld her. Ja, det er fire glas på måned. Det er jo ikke meget. Det er også jul. Jeg kan jo roligt købe to mere glas. Så men jeg skal i hvert fald prøve at... Som jeg siger, jeg har ikke så mange penge her i december. Men det er ikke sådan, at jeg skal til at tænke på julemad og sådan noget. Men jeg har altså de der bøffer der, det har jeg. Så yes. Jeg håber, at jeg fordi jeg hæver måske en kasse på lidt. Ja. Lad os høre, at stille det kamera her, så vil jeg bruge begge med ind. Jeg har en kasse på lidt, jeg vil forsøge at hæve her den næste uge. Med 10.000 kroner, så er der ikke nogen problemer, hvis jeg kan det. Igen, og så skal jeg til at betale det også tilbage. Så. Yes, lad os få læsset alt det mælk, hvad nu er det her. Og pålæg. Ja, jeg har til mange dage nu. Det har jeg. Jeg har også stadig lidt honning og sukker. Der er jo altså ikke til resten af måneden her. Og chokolade lægger vi i køleskabet. Og de her sodavand her. Og en hønsesalat. Og en chili kiks, 5 kroner. Og endnu en mælk her. Ja, jeg har så været for rigeligt til weekenden og til mange dage. Det har jeg. Jeg vil simpelthen lige lægge de her underbukser ind her. Det er ikke nogen, jeg vil tage hul på. Det er, men det er så bare rart, at man har nogen, der er helt nye. Så det har jeg faktisk. Jeg havde faktisk ekstra med at forsøge at købe et hver måned, som sagt. Jeg lægger dem her. Jeg har to par her, det har jeg. Yes. Yes, og jeg skal i gang med at... til opbevaring det her, men lad os lige få færdigt det ude i køkkenet her. Yes, men ja, det var sådan set det hele. Ja. Jeg vil lige smide den her ind her, så. Men det kan jeg jo lave en video om lige om lidt. Jeg har lige smidt sådan en tube ud af den og rakt det med til, og det koster altså også det samme. Jeg tager 95 sekunder lige igen. Problemet er bare, at den virker bare ikke, men det finder jeg ud af her. Det vil lige lægge det her. Og så har jeg spildt 40 kroner, i hvert fald jeg skal ikke købe det lige mere, så. Yes, og tasken skal på plads. Ja, det er sådan set det hele, nu er klokken 10 over 12. Min dag er sådan set gået, der er den. Det er lidt trist, men sådan er det altså. Sådan er mit liv lige nu. Ja, så det ser ud som om jeg står med 500-600 kroner på mandag kontant. Men jeg har altså også, fra på tirsdag har jeg 1000 kroner til rådighed på, når jeg betaler mit afdrag på kasker, de er 1500, så de 500, de er renter cirka. Og så har jeg 9000 kroner. Yes, det er heller ikke mange penge til et måned, men jeg mangler altså heller ikke nu. Og jeg tror, jeg har masser af de her deodoranter her. Yes, men det gør jeg så lige. Jeg køber her. Jeg har også sæbe, og yes, jeg har masser af de deodoranter her.
ikke masser, jeg har om to, men jeg bruger dem også hver dag. Og har en ny glasrens. Yes, jeg vil lige puste ud et par minutter, inden jeg spiser alt muligt. Ja, men det var så min Netto hjemme, bager, boghandel haul. Jeg har handlet alt for meget, det var 450 kroner, og jeg har brugt små 400 også til drone og kamerastativ. Så det er 800, jeg har brugt, som vi kan huske. Så 40 kroner i ja, boghandler, det er cirka, skal sige, 850, jeg har brugt. Der er så også mega mange penge, når hvis jeg kun havde 1400 kroner eller sådan noget. Yes, der er stadig lidt tilbage penge på mand. Jeg har ikke hævet nogen kontanter, det er klart, det kan jeg jo ikke. Så har jeg slet ikke nogen penge. Så. Men jeg vil absolut ikke lave ting, nogen som helst ting i weekend. Jeg vil bare vente på, at det bliver mandag morgen. Og ja, der skal nok komme noget video inden. Jeg skal til at lime det her drone. Halløj her. Jeg vil lige puste ud. Jeg gider simpelthen ikke gøre det lige nu. Yes. Men ja, lad os bare uploade det her. Og god fredag. Selvfølgelig rigtig god fredag til jer alle. Og god weekend. Og kom godt igennem weekenden. Jeg skal nok få tiden til at gå. Jeg har jo Netflix. Jeg kan også spille computerspil. Jeg har ikke gjort det så meget. Så yes. Og så kan jeg kigge lidt på det droner. Men der er jeg sådan set færdig med. Jeg mangler sådan set bare. Og jeg skal lave balance. Yes. Jeg skal lave de her droner til opbevaring. Så de kan holde sig flere år igen. Så yes, jeg har, det er det eneste batterier, jeg har nu. Resten er til langtidsopbevaring. Og så de her, de er oplagt. Det er nogle, jeg sådan lige har til at lege med. Til de her. Ja, kort. Så lad os stoppe det her. Denne her video her. Men at vi kan også lave en 18-18 video. Men at der er sådan nogle lange videoer. Og jeg har også fandt, jeg har kigget under mig over, hvor den her mit gamle videokamera, det var lå simpelthen oven på min tegnesæde her. Så det skal jeg da også lige lave en video om. Ja, den lå simpelthen deroppe, oven på toppen. Så, men det har jeg lige taget ned, fordi det vil jeg da også lige lave en video om det her. Det er det første videokamera, Mongo TV havde efter det her. Så havde jeg det her en halvt års tid. Yes, vi laver en 18-18. Yes, god weekend, god fredag. Og det er blevet en lang video igen. Og 17.